Jeg har også meget at tage gamle tekster, som jeg også sådan, vi ser tilbage sådan i guldalderen, sådan, der var faktisk rigtig mange fede danske lyrikere, der skrev noget, som godt kunne have været påvirket eller andet. Jeg fandt en tekst af Ølenslager, ham som har lavet teksten til vores nationalmelodi, så ved I det. Som har skrevet sådan det her med at kreere, og det her med stoffet, sådan, hvor kommer det her digterstof fra? Så det spiller lige her et lille nummer, det hedder Stoffet, og jeg har lavet lidt melodi til jer. Stoffet. Smidt, hvis du lige en kabel på.